lige det her, så skal vi til det andet. Det er en X. Ja. Det er det nemlig. Men den lille strand heromme der, det er jo sandstrand. Den er der næsten altid fyldt op på. Der har vi sgu da været nede. Ja, jamen, det har I. Det har vi også. Jeg tror faktisk, vi var nede sammen med Jorden i hjørnet. Grunden til, at vi har brugt det, det er, hvis man kommer ned tidligt på stranden, klokken 8-9 stykker, så er der ingen sol deromme. Den kommer jo derop, så er der skygge. Men hernede er der sol. Ja. Vi sad derinde, da det blæste. Hvor blev vi henne? Nå. Men det er jo i forvejen. Ja, det kan du sige. Stelio, ela ligou aqui. comprar mais teóricos, na engenharia. É, 100%. É processo, o coletivo está agora aqui.